Åh, hvor ville jeg ønske, at nogen kunne guide mig. Måske en, der var frygtløs og venlig. En slags... Skøt engel. Hvor er jeg? Tillad mig at introducere Prins Ivando. Åh, det er bare fantastisk. Hvad? For jeg er også prins. Prins Gyldenlok er troldekongeriget. Og har også en væbner. Hvor er han henne? Ah. Det her er Florian, min væbner og bedste ven i hele verden. Farvel, Gyldenstrå. Vent! Hvis jeg fører jer til den hemmelige passage, vil så hjælpe mig med at flygte til det ovenpå. Det lyder som en fair aftale her. Okay, fint. Men ikke mere sang. Der er han. Ubudne gæster! Ubudne! Hvad? Hurtigt rykket, Florian! Hurtigt herind! For at komme hen til den hemmelige passage, må vi først gå igennem messen. I får brug for en forklædning, for de fyre er absolut frygtindgydende! Jamen, det forholder sig sådan, at jeg er den mest talentfulde skuespiller i min generation. Det igen. Hvem er du? Hvor var du her? Ingen prikker til prins Ivan! Han! Jerntan! Det er min kongelige fætter. Han er kommet for at se alle stenene. Halløj, kålhoveder. Mig elsker bare beskidte sten og smørsten og den slags. Og prøv lige at se, den der, den er da pragtfuld. Min ryg. Han ligner ikke en trold. Altså, nej, det gør han ikke. Han ligner mere en lille dum Rian, ikke? Det gør han. Det er fordi, han er fra svovlminerne i nord, hvilket også forklarer lugten. Tak, hvor ven. Hvor lækkert. Helt tom, jeg er færdig. Nå, vi må se at komme afsted. Så hej hej, til vi ses i... Stop så med det syngeri! Det er ovenpå, hvor mit liv endelig kan begynde. Hej, må det altså stoppe. Hvem er det? Det er bare min kongelige slægtning, der kommer udenbys fra. Kong Jernhorn beordrede mig til at give ham en rundvisning i hele kongeriget, så... Slægtning, hva? Det ligner mere end... Den mest charmerende hundtrold, jeg nogensinde har set! Undskyld mig, hvad behar? Vil du have nam-nam med gamle Rocky, når jeg har fri? Måske næste gang, din kålhoved charmeur. Og jeg vil tælle sekunderne, min lady! Du er jo ikke en trold! Ubudne gæster, I kommer med os! Eller også måske kunne vi alligevel få lidt mere sammen. Nå, der er masser af hundtrolde derude! Jeg er med dømt til at blive snærende Sallys aftensmad. Før her væk! Den skønne blå himmel, smukke sommerfugle og det bløde grønne græs. Jeg havde aldrig forestillet mig, at det ville være så... Ja, altså, det er ikke sådan her overalt. Super smukt! Okay.